alle sammen. Lige nu der er vi på vej i, op til bussen, så vi kan komme i vuggestue. Eller jeg skal ikke. Jeg går sgu ikke i vuggestue. Jeg er meget ældre. Min plan er, at jeg har taget stativ med, som jeg lånte af Lasse her i forgårs. Så vil jeg lige prøve at få afleveret det. Har jeg lige tid til at tage over til ham og aflevere det, så tænker jeg at tage hjem og så lige få redigeret. Er det ikke lidt sjovt, det hedder Pizza Uno 2? Så er Freja afleveret ved alle sine små venner. Og nu vil jeg komme over til Lasse med den her. Måske lige få en lille tår saftevand. Det ved jeg ikke. Jeg skal lige se, hvor lang tid det tager over til ham. Med, om jeg har travlt med at komme hjem og redigere. Til at køre et stop for langt. Fuck dumt, man. Nu er der syg. Der er ikke sygt langt, men nu skal jeg gå. Fucking dumt. Der er noget, jeg ikke helt forstår. Altså, jeg ved ikke, om man skal tage hensyn til meget små mennesker, såsom dværge og børn. Men hvorfor er det, at der ikke er? Her. Hvad fanden sker der her? Hvad fanden sker der der? Jeg kan ikke. Jeg skal ned. Jeg skal gøres til grin. Jeg skal helt herned. Jeg skal... Prøv at se mit ben. Jeg skal helt herned. Og tryk. Jeg kunne mærke, at man kunne se lidt af min røvsteg der. Altså... Ja, så kan det godt være dværge og gangbesværet og helt grumrykket. Og jeg ved ikke, hvad de skal dernede. Det er fint nok, men så sæt dog i det mindste en heroppe. Det der, det er jo... Altså, det er sindssygt, hvor lavt dernede. Han hedder Lasse Vestergaard. Så er vi ved at være hjemme og få afleveret stativet og det hele. Nu skal jeg bare ind og redigere, så jeg kan nå at blive færdig med det. Og den kan komme op, og så vil jeg slappe af. Så er vi på vej ned igen for at hente Freja. Jeg har fået redigeret. Jeg fik også lige en lille lure. Det var meget rart. Bare lige på en halv times tid. Og så ja. Og nu er vi på vej ned til at hente hende fra vuggestuen igen. Hvad fanden er det her? Nå, det er min sygesikring. Det var det. Du har en god dag. Skaterboy. Jeg vil lige gå op og hente Freja, så I får lige lov til at ligge her. Så er hun hentet. Så skal vi... Freja, jeg skal lige fange hende. Hjem du. Vi skal lige Netto og købe leverpostej. Det mangler vi nemlig. Det er yderst vigtigt. Så har vi fået købt leverpostej. Freja, hun kører den her. Det er meget nemmere. Børnearbejde. Yes, sir. Så er vi fremme. Eller næsten. Hej alle sammen. Freja, hun sover. Jeg er stadig lige i gang med opvasken, men den er stort set færdig. Jeg skal bare tørre sig af, så det er på plads. Ja, og så tror jeg, vil gå i seng. Det tror jeg. Jeg er rimelig træt. Men
Jeg håber, I nyder Simba, og så ses vi i morgen til endnu en dag. Den kommer til at ligne meget, den her, tror jeg. Men ja, vi ses i hvert fald i morgen. Tak fordi I så med. Hej.